31. 31. U restoranu 3. På restaurant 3. Chtjela bih predjelo. Jeg vil gerne have en forret. Chtjela bih salatu. Jeg vil gerne have en salat. Chtjela bih juhu. Jeg vil gerne have en suppe. Chtjela bih desert. Jeg vil gerne have en dessert. Chtjela bih sladoled s vrhnjem. Jeg vil gerne have is med flødeskum. Chtjela bih voće ili sir. Jeg vil gerne have frugt eller ost. Chtjeli bismo doručkovati. Vi vil gerne spise morgenmad. Chtjeli bismo ručati. Vi vil gerne spise frokost. Chtjeli bismo večerati. Vi vil gerne spise aftensmad. Što biste htjele za doručak? Hvad vil du i have til morgenmad? Pecivo s marmeladom i medom. Rundstykker med marmelade og honning. Tost s kobasicom i sirom. Ristet brød med pølse og ost. Kuhano jaje. Et kogt æg. Jaje na oko. Et spejlæg. Omelet. En omelet. Molim još jedan jogurt. Må jeg bede om en yoghurt mere? Molim još soli i papra. Må jeg bede om salt og peber også? Molim još jednu čašu vode. Må jeg bede om et glas vand mere?